Den her tur den hedder Vores H.C. Andersen, og det er fordi, I skal hjælpe mig med at finde på historier i dag. Jeg har nemlig lært af H.C. Andersen, at børn det er nogle af de dygtigste og klogeste i hele verden til at finde på historier og eventyr. Så det skal I hjælpe mig med i dag. Er I klar? Fedt. Så går vi. Nu skal I høre. I det gule hus, lige herinde, den 2. april 1805. Og det er begyndelsen på et meget, meget smukt og klogt eventyr om Hans Christian Andersen. Nu skal I tegne eller skrive det, som I vil sige til Hans Christian, hvis I mødte ham. Hvad vil I sige til ham? Og det kan jo være, at han var sådan en, der ikke troede på det. Nu skal vi videre på vores tur. Da Hans Christian han var blevet 2 år gammel, der flyttede familien ind i det her hus. Så sad han indenfor og legede. Så forestillede han sig også, hvordan tingene, der så var i stuen, hvor han lå og sov, at de blev levende. Hvis I kommer herhen til mig, så må I tage en ting hernede fra. Så skal I nemlig tegne det. Nu skal jeg høre, om der er nogen, der har fundet på en lille historie om deres ting allerede. Hvad siger din skål? Den siger, at den også gerne vil være en skål. At den gerne vil være en skål? Den er blevet lige det, den havde ønsket sig. Pigen med de røde sko er historien om en lille pige. Da pigen hun blev gammel nok til at blive konfirmeret, ligesom Hans Christian, så fik hun lov til at købe sig et par helt nye sko. Og så kom hun i tanke om, hov, jeg er da forresten også inviteret til bal op på slottet. Og hun dansede. Og på et tidspunkt så tænkte hun, huha, jeg har det varmt, jeg er træt, jeg vil gerne have et glas vand. Men skoene de dansede videre, og nu var de vokset fast på hendes fødder, så hun kunne ikke få dem af, og hun kunne ikke stoppe med at danse. Så kan jeg faktisk ikke huske, hvad der så sker. Hvad tror I, der sker? Jeg tror, hun dansede hjem, og så vågnede den gamle dame og skældte hende ud. Så hun fik skæld ud. Den dansede videre for evigt. De dansede videre for evigt med pigen i? Ej, sikke noget. At man ved aldrig, altså, hvis den nu dansede en dans, hvor at de blev lidt... hvor at det var